Jamen, jeg hedder Henning Brun, og jeg har Our Stuff, som er en strandsurferskole her på Sønderstrand på Rømø. Og vi har været i gang i, det er jo snart 20 år, hvor vi har undervist i den her aktivitet. I starten var det primært for grupper, men nu er det jo blevet sådan, at alle kan komme ned og prøve det ned på stranden. Vi har nogle undervisningstimer. En session, der går som regel sådan, at man kommer ned. Vi står og snakker lidt, og man får lige noget hjelm på og et par handsker. Og så starter vi ellers introduktionen til det her strandsurfing. Typisk så går det et kvarter 20 minutter, hvor vi både har lidt teori med, og vi har lidt praktisk, og hvordan man samler sådan en strandsurfer. Og efter det så plejer det at være, at man kommer ud og kører selv den sidste halve times tid cirka. I løbet af den her time, man så har. Strandsejlads er jo utrolig nem at lære. Vi har både folk på 8 år, og vi har folk på 90 år, der er kommet ned, og i løbet af ganske kort tid, så har de lært at køre selv. Og nu er vi så heldige, at Sønderstrand er faktisk Europas bedste sted at køre. Vi har rigtig meget plads, og det betyder så, at når vi har brugt lidt tid her på vores bane dernede, og vi har sat et par kejler op, og man øver sig, og så i løbet af kvarter 20 minutter, så lægger man så og kører sin egen spor helt ud til enden måske. Det er måske 2 kilometer ud. Så det kan godt tage en 15-20 minutter og bare køre helt ud til enden og så komme tilbage igen. Det er lidt ligesom at stå på ski her, der bare på land i stedet for. Når I kommer til Rømø, og I skal finde på et eller andet at lave, så kom endelig forbi ned på Sønderstrand. Det er altid mulighed for at komme ud og køre. Selvfølgelig er vi afhængige af, at det er vind. Man kan ikke forbi dernede. I højsæsonen i juli måned kan det godt være en del derude at køre, så man har også mulighed for at gå ind på vores hjemmeside, inden man kører om til stranden, og så ligesom se, hvornår er den næste ledige tid. Vi starter klokken 9 om morgenen og kører faktisk helt ind til aftentid. Hvis I skulle være større grupper, der har lyst til at komme ud og prøve det her, jamen så kan vi klare alt fra 10 personer op til 200 gæster. Det kommer ned, og den måde vi ligesom laver sådan en dag på, så det er, at vi laver forskellige stationer, hvor man prøver at strandsurfe, og man vil lave noget beachvolley, og det kan også være, at man vil lave noget vandretur eller mountainbike, eller noget sammen med de andre erhvervsudøvere her på Rømø, så vi ligesom laver en hel aktivitetsdag på de ting, der sker oppe på Rømø. Og der kan vi planlægge det hele for jer, så kontakt os endelig for det.